Minivan kommer. Caps lock. What's going on? Okay, so you're in serious trouble, and you need my help. Okay, okay. Thank you.
penge. Sorry, your location is too far from a safe access road. Yes. Kan vi ikke lige få det her? Hvad er det her? Er det en jernbane? Yes, op til
Det er meget fin metering. Det er derfor den der Benny's. Jeg tror, min pil er væk. Ja, men jeg ringer jo lige efter... Find min garage der. Ja, det her er Manana. I'll get back to it. Yes. Ja, der er kommet forsikring på min bil. Mekanik. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Der er den. I'll get there as soon as I can. Okay. Manana. Men det kan vi da godt. Hvor skal vi hen? Kom, vi kan da godt flyve en tur. Der er sådan tre fly i luften her. Det flyver faktisk meget godt det her, og det andet lille der flyver meget godt. Nej, jeg tror kun, der kan sidde fire den her også. Ja, fire. Og der kan også sidde fire den anden der. Men øen er meget lille, når man flyver, så jeg tror, jeg skal have den anden der. Den der ligner en Cessna 172. Den er også langsommere. Yes, jeg vil oplåne at stoppe igen. Jeg vil lige sætte det i gang her. Nå, der skete der lidt action. Det var da meget godt. Ja, jeg kan godt køre over det ene der.
76. Døde ret meget lige der. Ja, men nu er videoen sat i gang igen. Yes, jeg skal sælge en bil. Flot. Nej, jeg er simpelthen ved min garage. Klokken er 9:15, men har optaget over halvanden time god G35 video. Der er sket noget action. Og der kom min Marnana. What can the best mechanic in LS do for you? Så har jeg en 500,000. Lade lidt action. Yes. Så nu er der 48 minutter. Thank you.
Lad os tage to til.